mig, der havde det. Det er ikke så, lad være med at filme. Fuck nu af. Jeg ved, at det bliver brugt igen. Ja, tandpasta. Ja, det bliver helt klart brugt til andre ting end at også tænder med. Det er jo logisk nok. Fuck nu af! Hvad er du? Jeg kommer til at vibrate der. Fuck mig. Det er ikke noget nyt. Nej, men... Skal bare 3 skråstrej camp. Ja. Det er der, du lægger mærke til her. Hvad er det alligevel? Så godt så. Det er vi døde igen. Kæft, hvor er det god. Du døde.